Men jeg er ved at optage dig jo. Jamen, jeg skal se. Okay. Hvorfor skal du optage mig? Jo, fordi det er Super Bowl Sunday. Så er Per hygget op med lys her. Lidt chipsen. Chips. Fuld HD. NFL. Så tager vi lige maden med her. Hjemmelavede boller. Der er noget bacon til en lille ny eksperiment her. Med nogle bagte kartofler og noget. Klassiske burgeringredienser. Og herude sker magien så. Det her. Det er flame grilled, altså should be. Burger King Flames Go Home, du. så... Hun får røg med ind i soveværelset igennem luft. Ej, det må være klasse. Det må være klasse. Thomas overtager højre på turlasten med plus og minus knap. Det er sagt ikke nok, den her endnu. Ej, du ødelægger det ikke nu. Og så må vi få den lidt senere. Det skulle jo. Hvad er det der frityr til? Åh. Sådan. Jeg tror, du har lagt på fritter med... Nå, så må vi få dem der til dessert, de der kartofler med bacon i. Det er ligesom punchlinen for aftenen. Det er til dessert skal vi have fyldt kartofler med bacon og cheddarost. Der går 10 minutter, så... 10 minutter? Ja. Skal vi sidde med det her bord herovre, som vi plejer foran fjerneren? Det synes jeg. Synes du? Ja. Så er vi ved at være nået til halftime, og Tusse har gang i kaffe. Kaffe. Per har indtaget smøg nummer 15. Jeg forsøger at gas. Godt at gasser. Og det er med amerikanske reklamer, det er klasse. Det er klasse. Formentlig